Hvis du har brug for et mål for din cykeltur, så er Blære et oplagt sted. Der er en fantastisk naturlegeplads, der er sportsbaner. Navnet Planetsti kommer af, at man på ruten møder de forskellige planeter. Man starter egentlig i Ors, hvor der er opstillet en model af solen, og så møder man dem ellers efterhånden, som man kommer frem. Og de er jo opstillet for at anskueliggøre, hvordan de er placeret i forhold til hinanden, med afstand og med størrelsesforhold. Lærer og kirke kan også være et godt sted at besøge på cykelturen. For her er der blandt andet en spændende altertavle med et motiv af korsfæstelsen. Tæt på byens aktivitetsområde finder du også overnatningsmuligheder. Der er nemlig shelters, og der er bålpladser, der er toiletforhold, og der er også mulighed for at få et bad.